Jo gutter, det er Auric her. Tankerne bag den her EP, vi har valgt at få lavet, det har faktisk bare været fordi, at vi førhen har lavet masser af covernumre. Vi har lavet remixes af forskellige tracks. Det er faktisk således, at hvis det er, at man rent faktisk gerne vil ud og få etableret et ordentligt navn, og kan komme ud og spille nogle autentiske og mere ægte koncerter, så bliver man også nødt til at komme ud med sit eget materiale. Everything seems dark, everything seems hard. I would love to just chill, but I gotta show I gotta prepare for, I gotta make an EP in less of the month, and at the same time I gotta go to work every day, and at the same time... Det er faktisk således, at vi nu også har fået, som sagt, produktion til ligesom at producere vores beats, og derved har vi ligesom fået muligheden for at kunne gå ind og lave vores eget shit. Det bliver for hjernedødt, så det er faktisk bare os. Vi er et småt crew, et rimelig minimalt crew, men vi har alligevel formået at skabe noget rimelig stort. Og vi håber på, at I vil tjekke det ud, når tiden kommer. Det er i hvert fald inden længe, det lover. Og det bliver for crazy. Early mornings, sitting on the train, drifting on my way off to work. Yeah, it's morning, pretty late, but